Vi skal til at se på endnu en opgave fra eksamen i 2014, der i det her tilfælde handler om maksimering af en indhegning. Og i opgaven der får man at vide, at der er en eller anden mur, der ligger hernede, og ud fra den mur skal der laves en indhegning. Og man kan sætte hegnet op på muren to steder, sådan her, og så har man ellers tre hegnspæle at gøre godt med. Og så er der spørgsmål, hvordan får man indhegnet mest muligt område, altså det her blå område, hvis man skal sætte dem på den måde, der er skitseret her. Og det skal man gøre ved at løse to delopgaver. Den ene, den hedder, at man skal lave et udtryk for arealet af det indhegnede område, og et udtryk for længden af hegnet omkring området ud fra de tre parametre, der er givet her. Vi har en parameter, der hedder x2, vi har en, der hedder y2, og vi har en, der hedder y1. Så der skal vi lave to funktioner, der giver henholdsvis, hvad er omkredsen af det her område, og hvad er arealet af det område, det indeholder. Og derefter så skal jeg prøve at bestemme placeringen af hegnspælene, så vi kan indhegne det størst mulige areal. Lad os starte med A'eren. Hvis vi ser på den her tegning, så kan jeg lige prøve at lave den igen herover. Så kan jeg prøve at dele den op i forskellige underfigurer, sådan her. Og så kan jeg prøve at få styr på, hvad er arealet af de her forskellige figurer. Så vi kan lige prøve at sætte nogle størrelser på de forskellige ting. På figuren heroppe, der er der allerede vist, hvad koordinaterne på de enkelte ting er. Så det jeg vil sætte på hernede, det er hvad er længderne af nogle af de sider eller kanter, vi kan komme ud fra. Og en af kanterne, der kan være interessant at se på, det var den her over. Altså højden af den kasse. Man lidt ligesom kan se i indhegningen. Og højden, det må være forskellen i y-koordinat herfra, og så hernede til. Og y-koordinaten heroppe, det er y2. Så det er y2 minus, og så y-koordinaten hernede, som har en værdi på 0. Altså højdeforskellen bare y2. Så kan jeg prøve at se på, hvad er højden af den trekant, man sætter op ovenpå. Det må så være y1, fordi det er højden af det punkt heroppe. Minus højden af punkterne, der ligger hernede, altså y2. Og det kan vi ikke rigtig gøre kortere end det her. Og så det vi mangler, det er bredden af det her område. Og det må så være fra minus x2 op til x2, altså 2 gange afstanden, eller værdien af x2. Så det er bredden, og så har vi en højde 1, og vi har en højde 2. Og når vi så skal finde arealet af hele den her figur, så kan vi starte med at finde, hvad er arealet af firkanten hernede. Og det må så være... være bredden hernede gange med højden. Så vi har bredden gange med højde 1. Og skriver vi det ud, så har vi 2 gange x2 gange med, det må så bare blive y2. Så det var den ene del af det her resultat. Så kan vi også prøve at se på, hvad er arealet af trekanten, der står heroppe. Og der har vi så igen noget med bredden gange højden. Det er så h2 i det her tilfælde. Og så fordi det er en trekant, så skal vi gange den her størrelse en halv på. Så det er en halv gange b. Det var den der 2x. Eller 2x2. Og så højden. Det var den her y1 minus y2. Og så kan vi egentlig få det her en halv og en 2 til at gå ud med hinanden, og så ender vi med det her udtryk, der hedder x2 gange med y1
minus y2. Så har vi arealet af de to delfigurer, og så mangler vi bare at få lagt dem sammen til samlet areal. Og så har vi 2 x2 gange med y2 plus, og så skal vi have den her størrelse x2, så y1 minus y2. Så det udtryk her, det er det, vi gerne vil have gjort så stort som muligt. En anden ting, der så ligger i opgaven, det er, at man har kun et begrænset længdehegn til rådighed. Så vi skal også have styr på, jamen, hvad er længden af det område her? Altså, hvad er længden af de sorte linjer, der er her? Og der kan vi egentlig bare prøve at, jamen igen, prøve at tegne lidt på figuren og se, jamen, hvad er afstanden her fra her til? Den er y2. Det var en den, vi havde fat i før. Og så skal jeg have fat i afstanden herfra og herned til. Og den er nok lidt mere bøvlet at få fat i. Men der kan jeg prøve at tegne en trekant ind. Det tegner lige her ved siden af. Og så skal vi styre på, hvad er længden af alle de her sider i trekanten. Højden, vi har her, den havde vi egentlig fat i før. Det var y1 minus y2. Fordi det y-koordinaten herop minus y-koordinaten hernede, det giver længden af den her. Og længden af den side her, jamen det var fra 0 ud til x2, så det må have en længde på x2. Og så mangler vi længden af den her ukendte side, lad os bare kalde den for c. Og hvis Pythagoras skal gælde, eller den kan vi finde ved hjælp af Pythagoras, jamen så må vi have, at den er givet ved x2 i anden plus og så den her størrelse y1 minus y2, og også i anden, og så kvadratroden af de to ting lagt sammen. Så det må være et udtryk for, hvordan længden af den her side C ændrer sig. Og hvad mangler vi så? Jo, så skal vi have en tilsvarende side igen, og så den side, der ligger herover også. Så alle de her ting skal vi have lagt sammen for at få længden af området. Så jeg tager lige det udtryk her med ned. Så samlet omkreds. Den må være givet ved 2 gange, hvad var det vi kaldte den højde før? Det var den der højde 1, plus 2 gange c. Det var længden af den der skråting. Og h1, det var y2, plus 2 gange, og så var det det udtryk, vi var nået frem til herover med x i anden plus y1 minus y2, og i anden og kvadratroden af det her. Så nu har vi et udtryk for den samlede omkreds, og vi har et udtryk for det samlede areal. Og det var egentlig det, vi skulle bruge til at svare på opgave A. Så skal vi prøve at se, om vi kan komme igennem opgave B. Og der skal vi nemlig udnytte de to ting, vi har fundet ud af. Så jeg vil lige skrive det op på en lidt anden måde. Og så må vi se, hvad vi får ud af det. Og jeg vil nemlig lave det som en funktion, der hedder areal, som afhænger af x2 og y1 og y2. Og så er det ellers bare det udtryk, der står heroppe. Det er hurtigst lige at gøre sådan her. Og udover det, så skal vi også have en funktion for vores omkreds igen givet ved de her samme ting.
Og det jeg så skal prøve at gøre, det er, at jeg skal finde så stort et areal som muligt, men jeg skal have begrænset min omkreds. Så opgaven er nu at maksimere areal givet, at, og så skal omkredsen være en bestemt størrelse, nemlig de her 100 meter, som der bliver givet i opgaven. Og det er en opgave, jeg kan give videre til Mathematica, og så må jeg se, hvad det program finder ud af til os. Så det er lidt. Vi skal lige have defineret de her to funktioner. Og det er egentlig bare at skrive løs. Det skulle være den første. Så lige med altid at tjekke, jamen er det det rigtige, man har tastet ind. Og så kan vi ellers bare fortsætte her. Og 2, 2. Og der kan jeg se, at jeg har glemt at skrive noget, der skal stå x2 hernede i den her størrelse. Så er der så en funktion, der hedder find maximum, som kan hjælpe os med det. Og den siger først, at jeg skal finde det størst mulige areal med hensyn til x2, y1 og y2. Men jeg har også et krav, der hedder, at omkredsen skal være lige med 100. Og så igen med x2, y1 og y2. Og det jeg så mangler, det er at sige, jamen, vi skal optimere med hensyn til de her parametre. Og da det er find maximum, så skal jeg faktisk også komme med et bud på, hvad de skal starte med at være. Jeg tror bare, jeg sætter x2 til at være 10. Y1 den kan være 15, og y2 kan være 10. Og så står den og regner lidt på problemet, og så ender den med at vise, jamen, hvad er det størst mulige areal, man kan opnå, og hvad skal de her tre parametre være, x2, y1 og y2 være, for at det her areal bliver opnået. Så når vi skal svare på den her opgave, så skal vi egentlig have alle de her informationer med at sige, jamen maksimal areal vi kan opnå, det er de her 1443. Det giver et areal på 1443 kvadratmeter. Det er et areal, så det må være kvadratmeter. Og så skal vi også give værdierne med værdierne. Og så havde vi x2 lige med, y1 lige med og y2 lige med. Jeg kan ikke lige huske værdierne her. Dem skal vi lige have slået op. 28, 9, 33, 3. Og den sidste, det var 16,7. Og de her størrelser, det er jo alle sammen længder, fordi det er koordinater, så de her enheden meter. Og så tror jeg egentlig, vi er ved at være igennem. Vi har det maksimale areal, og vi har alle de værdier, der skal til for at opnå det. Så jeg tror, vi faktisk har løst opgaven. Lad os lige prøve at tjekke efter. Vi har lavet et udtryk for arealet. Tjek. At indhegne området, og vi har lavet et udtryk for længden af hegnet omkring området ud fra de tre parametre. Tjek. Og B, vi har bestemt placeringen af hegnspælene, så vi indhegner det størst mulige areal. Vi har lavet noget optimering på det, og vi har nu
alle de her værdier x2, y2 og y1 til at beskrive jernbore punkterne. Så vi må have løst hele opgaven.